Dem der inden kampen. Ja, også dem, der var altså i kampen. Dem, der står og kommenterer. Nå ja. De fandme gode. Ej, jeg synes, det er sjovt nok at høre, når det er Jan Mølby, fordi han siger ikke lige så meget som alle de andre, og når han så siger noget, så er det bare sådan noget sjovt noget, hvor han bare sviner en eller anden til. Ej, skal man lige råbe op. Peter Carlo, han er Film igen. Du var da ikke det hele med. Han siger mig aldrig noget om det tv. Jeg gider Eller han dømmer ikke noget. Du filmer ikke over i venstre side. Skynd dig. Jeg nåede det lige. Nu bliver Vilas glad. Jeg tror, det ikke med. Han er ikke inde i feltet. Det er fordi, der er fri spark. Nå, jeg vil gerne have. Rune, der er tid. Kan man se. Jeg er klar. Ja. Hvem ved, hvordan man slutter? Så skal man egentlig ind og zoome. Nej, Jonathan.